Eller heller ikke, altså du skal heller ikke, er et absurdum, altså, hvis Moralczyk har lavet 3, Owen for eksempel laver 5 trin, som forbandt x med y, men du skal ikke ind og sige, okay, Moralczyk har kun lavet 3, jeg kan lave meget bedre studie, hvis jeg laver 20, og så er udledet en masse mellemled. Det bliver det ikke ret meget stærkere af. Jeg tænker på, når man laver sådan en concentration-analyse, så vil jeg tro, at man næsten altid vil have et af ledene, som handler om enten en enkelt person eller en gruppe af personer, som motivation og værdier, som du også taler om med eksempel med Frankrig og USA. Hvordan håndterer man det med at sætte procenter og sandsynligheder på noget, som egentlig er et individs værdier og motivationer, som jo kan have 1000 forskellige oprindelser? Det var et spørgsmål om, hvorvidt at man vil kunne sætte procenter på folks motivationer og sådan noget, ikke? Det er sådan essensen af spørgsmålet. Jamen, du skal have noget at proppe op i, eller sætte den op på. Du skal have en prior. Når vi laver process tracing, jeg har i hvert fald ikke set nogen, som sætter tal på. Det kan man. Men altså, som regel, altså vores kvalitativ viden er så komplekst, og altså, man vil ikke kunne sætte tal på. Men bare et eksempel. Hvis det er, at jamen altså, i den her situation, ikke? Altså en prior vil være, altså du vil forvente, at de sovjetiske beslutningstagere vil tænke på en bestemt måde. Og det vil også give sig et udtryk i det, de siger. Altså du vil have nogle forventninger baseret på det, vi ved, altså teorier. Altså det kan også være en masse social psykologi, altså hvis det er udenrigspolitisk analyse, der er en masse ting om kognitive billeder og sådan nogle ting. Så du kan opstille en prior, som du gerne vil være forholdsvis eksplicit omkring. Altså, når du skal formulere for eksempel en hypotese. Hvad vil du forvente at se? Der kan jeg give et eksempel fra en, der hedder Tannenwald. Nina Tannenwald, som har lavet undersøgelse af hvorfor at USA ikke har brugt atomvåben. Og hun går ind og kigger på betydning af normer i forhold til sådan noget mere rationalistiske, bevægegrund. Og opstiller nogle observerbare implikationer af hver teori, som hun så går ud og tester. Og når hun går ind og hun kigger på nogle situationer, som hvor USA, for eksempel når de valgte at tage Vietnamkrigen, eller hvor der er 1 million kineser på vej over den sydkoreanske grænse, og alligevel indtag af solen, at de vil have kraftig incitament til at bruge atomvåben. Når man ser, at de overhovedet ikke overvejede det, så vil sige, så er det i hvert fald en stærk, altså i med den der observation, at de ikke overvejede det. Det var sådan noget taboo talk, som hun kalder. At det er så usandsynligvis ikke. Det er en eller anden form for norm om afholdelse fra brug af atomvåben. Så stiger hans posture, altså tilliden til den socialkonstruktivistiske teori ret højt. Men det vil sige, at når du skal ind og formulere de her ting, når du skal lave din analyse, du skal kigge på, hvad ved vi? Altså hvad vi forventer på forhånd, inden vi har gået ud og lavet den her undersøgelse. Hvad kender vi om for eksempel folks bevægegrund, motivationer? Og så opstille nogle hypoteser, som er forholdsvis altså høj grad af nødvendighed, lav grad af overlap, således at den her den bliver ret højt. Og så kan du ud og teste det i virkeligheden. Er det svar? Når du siger at det er sjældent, at man putter tal på, ja. Hvor meget tættere kommer man på resultatet, som du har skrevet op, der er ikke ret stor eller ret højt? Hvor bliver ens resultater mere præcise, end at man kan sige, at sandsynligheden er steget for noget, eller faldet for noget? Ja, altså jeg vil sige, at så nu sagde jeg tal på den der med Sherlock Holmes eksempel, ikke?
Og det er måske de forkerte tal, fordi at jeg tror faktisk, at hans Bastier stiger ret meget mere end det. Men altså det du vil gøre i teksten, var at sige, at for eksempel som regel er den her prior, det er måske bare 0,5 eller sådan mellemstor, ikke? Det er som regel et godt udgangspunkt. Og så så formulerer det vil sige, hvis jeg finder i en situation, hvor det var overhovedet ikke forventeligt, at jeg vil finde det her, hvis jeg finder det, og det kan ikke klares med andre grunde, så vil jeg i hvert fald sige, at det var en ret stor, stærk bekræftelse af teorien. Det vil du skrive i din tekst, altså afsnit, simpelthen skrive det der. Altså, på forhånd, jamen, det er måske 50-50, eller hvordan forskning ser ud på området. Så formulerer din hypotese således, at den her er maksimeret. Og så kunne skrive til sidst, når du konkluderer, jeg har fundet E. Det betyder altså, at i og med, at det var så usandsynligt, hvis ikke H er sandt, så må der i hvert fald være noget om snakken. Kan man skrive. Ikke? Eller sådan, vores tid, at H er sandt, stiger betragteligt, eller hvad det er betragteligt, på grund af sådan og sådan. Det var i hvert fald den måde, man vil ikke kunne sætte tal på det. Men altså, der er bayesianske statistikere, desværre, jeg har ikke sliden med, som faktisk bruger den der metode, når de skal lave meningsmålinger for eksempel. De opdaterer i lyset af det, vi ved, altså et eksempel kunne være, at det ser sådan ud. Hvis den sidste, går jeg rundt som en hovedløs kylling. Hvis vores sidste meningsmåling sagde, altså det er bare tal, at det er måske, hvor mange af mennesker synes, at det er i orden at have dødsstraf. Det er vores eksisterende viden, at det er måske 37%. Så foretager vi en ny meningsmåling, som siger lige pludselig, jeg vil sige, altså det som regel ikke står alene, men som lige pludselig siger, at det er 50%. Det man vil lave sådan iterationer med sådan bayesiansk statistik, hvor man vil sige, at jamen, den sande gennemsnit, altså i lyset af det, vi ved, formentlig ligger et eller andet sted der midt imellem. Det vil sige, at en enkelt observation vil være med til at opdatere vores tro på, hvad er sandt. Men vi vil ikke bare tage den der for det rene vare, fordi vi vil opdatere. Og de har nogle meget avancerede statistiske modeller og simulationer osv., som de bruger den her type af logik. Ikke? Tak. Husk, køb bogen.